Nå, Mik Marker. Ja, Sabina. Nu sidder du her. Hvide marker. Ja. Nu sidder du her med et kamera oppe i dit ansigt. Ja. Og hvorfor gør du det? Vil du fortælle kameraet? Skal jeg fortælle dig, hvorfor jeg sidder med et kamera i ansigtet? Ja. Det er fordi, du har fået en ny idé. Ja. Eller, vi har fået en idé. Jeg synes også mere, det er rigtigt at sige, at vi har fået en ny idé. Ja, vi vil godt lave nogle flere YouTube-videoer. Nu efter en øvede mig længe i at stå foran et kamera. Ja. Det kan godt være lidt hårdt nogle gange. Så bær over med os, når det ikke lige spiller 100%. Ja. Men hvad er det, du har lyst til, at vi skal lave? Jamen altså, du siger til mig, du er træt af at gentage dig selv, så du vil gerne holde lidt fri, og det kan du gøre ved at lave nogle videoer, hvor du fortæller om noget af det, du siger hver tredje uge. Ja, det er de faglige videoer, ja. Hvor at jeg er ved at være en træt papegøje. Du gør det godt. Du er en sød og god træt papegøje. Ja, vi vil godt tænke mig at lave nogle flere videoer om dels det at tage kørekortet, men måske også noget som en brugt vognsguide, eller skal ud og købe en brugt motorcykel. Ja. Hvad skal man kigge efter? Ja, vi kunne lave noget fra motorcykelmesse i Milano. Ja. Måske Gentleman's Ride. Lave noget der. Der er jo bare super mange spændende, fede butikker, som godt kunne minde en lille smule om vores, ikke? Ude i verden, som vi godt kunne tænke os at... Ja, som kunne være et besøg værd. Ja. Som Michelin-stjerner til motorcykelforhandlere og forretninger. Hvad skal vi kalde det? Altså, har man en idé til, hvad man skulle kalde vores Michelin-guide for motorcykler? Vi er åbne for forslag. Indtil da hedder den bare Markers Garage. Hey, du kan sige det nu for første gang. Skriv det i kommentarfeltet. Yes. Og like and subscribe. Eller hvad siger man? Er der ikke en dansk udgave af det? Jeg ved det ikke. Du siger det i hvert fald ikke sådan super smooth, hva'? Vi skal have sådan nogle catchy åbningsreplikker og en slutbemærkning og sådan noget. Jeg tror, jeg har en slutbemærkning. Den kommer lige om lidt. Jeg glæder mig allerede. Men man kunne godt skrive i kommentarfeltet, for eksempel, hvad vi burde lave videoer om. Ja, hvis I har noget, I gerne vil se, høre. Ja. Mega sådan en lille omvandrende leksikon. Ellers så ved jeg, hvem jeg kan ringe til. Hvem? Din mor? Nej, Nå. Jeg spørger chatten. Din mor ved ellers sindssygt mange ting om alt muligt. Ja. Måske ikke så meget motorcykler. Men lad os gøre det. Vi hopper sgu ud i det med begge ben. Nu starter vi med den video om køreprøven. Ja, det er en gå ind og lav sådan en like. Ja, og subscribe. Selvom du har fået kørekort. Ja. Og det gør vi fandme. Ikke? Vi hopper ud i det. Vær søde ved os. Skal vi have slutbemærkningen? Ja, kom med det. Vi ses på grillen.